What's up, bitches? I'm back! Velkommen til blogindlæg nummer 4. Jeg har fået nogle spørgsmål fra seerne inde på Facebook, som jeg gerne vil besvare. I altid gå ind på min Facebook, og så kan I skrive nogle spørgsmål, og så tager jeg måske med i mine andre videoblogs, der kommer løbende efter afsnittene. Først skal vi snakke om, hvor fantastisk det er lige pludselig, at brunetterne de vandt lortelejren. Og Stephanie hun kommer ned og siger, ej, hvor er bare fantastisk. Man kan sole sig og det hele. Nej, Stephanie, det kan man faktisk ikke. Jeg tror, det er lidt for bare at please dig selv, at du siger sådan nogle ting der. Du er fuld af løgn. Fuldstændig. I kommer derned. Du kan ikke sove i de senge, der er dernede. Og der lugter lort. Julie render rundt med en lyserød kasket. Og det er simpelthen fordi, hun har fået et edderkoppebid. Og det edderkoppebid, det har spredt sig i hele hovedbunden på hende. Så hun har fået en hel masse betændelse og alt muligt. Og op på brunetteholdet, der har Frederik fået rigtig dårlig mave. Så han skider sådan mildt sagt overalt. Så der er fuldstændig luksuslejren er også åbenbart blevet lidt til en lortelejr igen. En lille insiderviden, der jeg kan fortælle, at der kommer flere ekvadorianske sygdomme i programmet. Som noget nyt, der sker i Danmark lige nu, så er jeg kommet ud med en single sammen med to af mine drengevenner. Og featuring Cecilie Fleur, som synger Væk i natten. Dine øjne, dine klare øjne. Bandet hedder Goodie Bags, og selve sangen hedder Fyre op. I kan se den på YouTube. Og her kommer en lille trailer. Og selvfølgelig kan sangen også købes på iTunes, og den kan også høres på Spotify, hvis man har abonnement på det. Nu har jeg lige set en lille snap af det, så jeg synes, I skal gå ind og tjekke den på YouTube, og den er super fed. Den er federe, end hvad I lige har set lige nu. Macho-drengen vil jeg kalde dem, eller drengen, der tror, de er macho, der altid spørger mig sådan, hvorfor har du altid sådan noget måske lidt kvindelignende tøj på? Så nu, mens jeg skal have sådan 3 spørgsmål fra seerne, så vil jeg gerne lige tage noget anderledes tøj på, hvad jeg plejer at være. Så 2 sekunder. Yo, gangsters. Nu har jeg fået det rigtige outfit på, sådan noget chiller noget, så jeg ikke er mere gay-agtig og alt muligt. Og så har jeg også fået sådan 3 spørgsmål fra seerne, ikke også? 1, 2, 3. Jeg lover for det bedste bro, det her. Det første spørgsmål, ikke? Det er fra hende der pigen fra Facebook, ikke? Hun spørger mig sådan, yo, dude, laver I selv jeres egen mad, eller får I mad? Nej, mand. Produktionen kommer sgu da ned med noget mad til os. Vi skal ikke sulte, vi skal ikke ud og fange bananer og sådan noget, vel? Så vi får selv vores mad, jeg sværger. Det andet spørgsmål, det er fra en eller anden random dude, der skrev til mig eller et eller andet. Sådan, hallo, jeg har gennemskudt hele programmet, mand. I sover op på en eller anden hotel, når produktionen slukker. Nej, vi ikke sover på nogen fantastisk hotel eller et eller andet. Vi sover faktisk i junglen. Og det sidste spørgsmål, det var sådan en herresej dude, der sådan noget, han skriver til mig på Facebook. Hallo, alle jer bøsserøve. Når I sidder der på toilettet og laver den lort, ikke? Gør det så ikke ondt i røven? Jeg kan fortælle jer, jeg kan sætte mig på den her. Det gør lige sådan, som det gør på alle jer andre. Og lave sådan en lille pøl her, ikke også? Men altså, programmet er slet ikke nået sit højde på det nu, med hensyn til drama og alt, hvad der sker og sådan noget. Så jeg skal bare vente jer. Det bliver endnu vildere, end hvad I har set indtil videre. Det var alt til jeg havde i blogindlæg nummer 4. Kæft en sprogtræt af jer. Men I kan altid gå ind på Facebook/DivaIJunglen, TV3 Play, TV3. Og så kan I også som altid gå ind på Viaplay og se et afsnit forud af alle sammen. Det gør jeg. Det er derfor, jeg laver videobloggen til jer. Og så kan I selvfølgelig gå ind på min Instagram, der hedder Patrick L. Smith. Og tjek alle nye billeder af, hvad jeg render rundt og laver. Jeg er snart træt af det, og jeg vil blive ved med at sige det, selvom I er pisse træt af at høre det. Men så kan I nok huske det. Husk det.